så vil jeg gerne præsentere den her nye kassebil fra Rensberg, en 550 MQ Carbus på Ford chassis. Fås i hvid eller fås i en grålig metalfarve. Bilen kommer som sagt hjem på et rigtig dejligt chassis fra Ford. Den starter ved 130 heste manuel gear og kan selvfølgelig fås på 170 med automatgear. Mod mere pris. Alting er jo selvfølgelig mod mere pris. Men kommer som standard 130. Kommer med kompressor køleskab. Meget nem at komme til. Både indenfra og udefra. Kommer her med selvfølgelig med eltrin standard. Så har vi lidt nyt hønestof. Lidt over i det mørke. Vi har lille bord, det igen kan vendes om, så der er lidt mere plads. Hvis du prøver at komme ind, Nanna. Så har vi her i bagenden en dejlig dobbeltseng med to skabe over, lys under skabene. Vi har lys under køkkenet her. Vi har håndvaske, to gasblus og tre sådan forholdsvis store skuffer, når man nu tænker på, at vi er i en lille bil. Og så har vi igen et dejligt badeværelse med tæt for toilet og en håndbruser. Og så kommer vi med et helt nyt fyr, Truma Kombifyr, og vi kommer til, med et helt nyt styringspanel til selve bodelen. Så kom til campingpladsen her i løbet af efteråret. Vi kan allerede bestille dem fra nu af. Og forventer, vi får de første demovogne hjem sådan slut på året her i 2022. Men tingene går lidt stærkt, så er det en bil, du går og drømmer om, så endelig henvend dig til campingpladsen i Silkeborg. Så er vi behjælpelige, og vi er klar til at tage imod bestillinger allerede nu, så vi er sikre på, at bilen kan blive klar til næste sommer.